6 for mig. Du vil have for mange til Karen. Vi har det jo godt. Vi har altid snakket. Vi snakker meget sammen. Vi har aldrig tavset sådan. Det tror jeg så også er sådan. Jamen, Og så mange år er det jo heller ikke. Nej. Det kan være, det bliver, når vi når lidt længere op i alderen. Nej, det ved man jo. Det er jo kun 7, 6. Kasper, jeg skal have 6 fingre over, og du skal have 5 fingre over. Nej, jeg skal have 7, og du skal have 6. Så er det modsat bare skal lukke øjnene og tænke, hun elsker mig stadigvæk. Sådan er det. Hvem elsker dig stadigvæk? Gør du? Sådan er det. Det er jo altid. Det er det samme med søster og svoger, der han er blevet 62 år. Ja. Sådan er det, han er 67 år. Det er min. 10-9. Der er kvinden, der nævner flest. Det tror jeg mange gange, der er værd. Det tror jeg samtidig. Jamen, der kommer ind og løber op til. Yes, lige nok, siger jeg. Det kan man også godt mærke på den. Der kommer der jalousi ind, der engang imellem det gør. Nu står der. Tror kraftet med, at det er far, der vinder. Det ligger i hullet. Den ligger i hullet. Det ligger om. Du har så fucking kælder igen. Det er vanvittigt. Det var ude i folkehuset. Nu kommer jeg hen til den. Jamen, Ja, tak. Det var Mettes gamle. Det var over. Jamen, det kan da være lige meget, hvis du danser det inden. Jeg har aldrig generet dig. Jeg kommer ind på banen. Nej, ja, det kan være. Og så var en lige hvor jeg lever lidt under den. Det var der kom den med i listen lige så stille ved ærmen der, hva'? Gå nu ud, Lasse. Nej, ikke alle sammen. Ej, det vil jeg sgu også sige. Det er sgu da alle sammen, jeg synes, det er okay. Det vil jeg heller ikke sige. Det var sådan en lidt par. du var også set ud på Grete. Ja, det var jeg. Det var jeg. Men det var helt fra starten af. Det var i starten. Det var inden for den her. Nej, det er ret jo en første bil. Hallo, I er nødt til at kigge. Vi fik sådan en drenge. Det sagde han virkelig. Jeg er så Den var ude før. Og samtidig er jeg kræft, så giver jeg fra dem den. Ja, så man har haft sit at kæmpe med, så jo. Ja. Det er en imod de andre, ikke også? Ja. Men altså, så vil jeg da der til at sige, jeg har da også sådan en vej nu her, hvor det er, jamen også nu her, hvor vi kommer ned til Grete, du er nede og hjælpe hende, og det der, ikke? Skal jeg vente med Det 2? er der ikke noget, jeg siger til dig, at du skal tage ned til Grete. Nej, ved du hvad, han Den må du selv ned og hente. Hvilken bold? Hvilken bold? Så bliver den sgu min bold, den. Det gør jeg også, hvis jeg venter nu. Så får jeg gå helt tilbage. Men konen, hun fik kræft. Nej! Og det var hun så over. Nej, 14. Og så kom jeg ud på sygehuset næste år. Nu kommer til at live. Far, du ved godt, du ser totalt dum ud. Så var den læge. Ja, tak! Første sæt vundet. Så. Det er nok.